Okay. Vi har arbejdet med spørgsmål til en clairvoyant i dag. Og så har vi lavet data-fakta spørgsmål klar, som vi begyndte at besvare. Så har vi lavet vores indledning færdig. Så har vi ikke rigtig lavet mere. Har vi det? Nej, jeg tror det passer meget godt. Vi arbejder godt. Ja, vi arbejder rigtig godt. Og der er Kronos også at spise. Det er så dag 2. Og i dag har vi lavet mere på rapporten. Vi har lavet noget mere til data-fakta til rapporten. Og vi har lavet forsiden til rapporten. Vi har læst op på emnerne også. Altså, vi har læst lidt op på emnet, så vi har lidt mere baggrundsviden. Og vi har lavet en forside. Det har jeg sagt. Og vi har læst og skrevet om en forsker, en forsker, der hedder Chris French, som får mere om at vide i rapporten. Og vi synes arbejdet, der har været super godt i dag. Vi har virkelig arbejdet godt og koncentreret. Yep. Jamen i dag har vi arbejdet med for det første vores rapport, og der har vi arbejdet med data-fakta, og så har vi... Vi har besvaret nogle spørgsmål angående vores arbejdsspørgsmål. Ja, psykiske lidelser er blandt andet noget af det, og vi har arbejdet med religion, om det i virkeligheden er så overtro, og har fået nogle svar på det. Og overnaturlige væsener. Ja, overnaturlige væsener også. Gammel overtro. Og så mener vi, at religion er overtroisk. Og vi har arbejdet fint og godt. Ja, det har været super. Vores samarbejde, det er rigtig godt. Det er bare lort nogle gange. Vi glæder os til at se resultatet. I dag har vi lavet overarbejde. Vi har skrevet noget mere, en masse nyttig viden ned til vores rapport. Vi har blandt andet skrevet lidt om, hvad psykiske sygdomme har med overtro at gøre. Så har vi begyndt på vores holdning til de ting, vi har skrevet om. Og til vurdering. Vurdering. Vi har været seriøse. Ja. Og lavet noget. Ja. Ja, i dag har vi så første dag i projektugen, og der har vi blandt andet begyndt at arbejde med noget spørgeskemaundersøgelse, hvor vi har stillet nogle spørgsmål til nogle forældre over Intra, så vi kan få nogle svar på, hvad de mener om, hvad overtro er. Vi mener, at vi får mest... Hold nu kæft. Og nogle statistikker, så vi kan få nogle statistikker med i fremlæggelsen. Ja. Så har vi snakket om at lave noget, der hedder Godmorgen Danmark. Eller ikke noget, der hedder Godmorgen Danmark. Som produkt. Og spørgeskemaet, det handler om, hvem der tror på overtro, og hvilken slags overtro de tror på. Ikke det andet pjat. Og der mener vi så, at vi får mest ud af det, hvis vi spørger nogle af de voksne, som ved lidt mere, end hvis vi spurgte nogle af eleverne. Og vi arbejder fint. Så er vi del 6 af vloggen og anden dag i projektugen. Og lige nu er Michelle her ikke, fordi at hun er taget hjem. Men ellers har vi været nede i byen og spørge om folk, de tror på overtro. Ja. Og så har vi har fået nogle svar på vores spørgeskema, men ikke helt nok endnu. Så har vi lavet manuskript til vores Godmorgen Danmark. Ja, tror jeg. Og det er gået fint. Så har vi del 7 og projektdag 3. Ja, og i dag har vi så snakket med en clairvoyant, som vi skal have med i vores Godmorgen Danmark. Og vi har filmet til vores Godmorgen Danmark. Ja. Ja. Så vi skal egentlig bare lige have klippet sammen, og så skal vi, så har vi snakket om noget, noget med, at børnene bliver måske lidt manipuleret af børneprogrammerne. Ja. Men de forskellige væsener. Så videre. Ja. Og det går godt. Vi føler, at vi har fremskridt i gruppen, og vi kan se, at det begynder at komme fremad nu. Det her er vlog del 8 og 4 dage i projektugen. Vi har lavet noget på vores film i gang med at klippe den sammen. Så
har vi forberedt til vores PowerPoint og fremlæggelsen. Så skal vi til at øve os på selve fremlæggelsen og lave stikordskort. Ja, det går Og godt. det går godt. Vi er lidt trætte, men ellers så går det okay. Jeg er træt. Det er så del 9 og projektdag 5. Vi er i gang med at lave de sidste ting færdige til vores fremlæggelse. Vi sidder og laver undertekster på filmen og laver stikordskort og laver det sidste på PowerPointen, Og vi skal klippe V-loggen sammen. så vi kan aflevere den her kl. 1. Vi er lidt trætte. Vi synes, det har været en hård uge, men samtidig også meget sjov. Og det går stadig rigtig godt. Ja, humøret er stadig okay, selvom vi er lidt trætte. Se krone.